Goddag. Velkommen til min YouTube-kanal omkring investering. Og i dag der skal vi videre med at kigge på REITs. Vi skal kigge på nøgletal og must-knows. Og så skal jeg også præsentere nogle links. Men først så laver vi lige et recap af den sidste video, hvor vi kiggede på 12 forskellige REIT-sektorer. Vi kiggede på retail, residential, office, healthcare, diversified, hospitality, self-storage, industrial, infrastructure, data center, specialty og mortgage REIT. I dag der skal vi kigge på nøgletal. Hvad er det for en nøgletal, REIT bruger? Den traditionelle price earnings, altså pris i forhold til indtjening, og earnings per share, EPS, det duer altså ikke i forhold til REIT-selskaber. REIT-selskaber, de bruger altså primært FFO, Funds from Operations, kan man sige et nøgletal mellem cash flows from operations. Og hvad er det så? Jamen det er indkomst plus afskrivninger plus amortiseringer minus realiseret profit ved salg af ejendom. Det er det vigtigste nøgletal for REIT. Altså FFO og price to FFO. De kan også bruge et nøgletal, man kalder Adjusted Funds from Operation, altså AFFO. Og der tager du simpelthen både kapitalomkostningerne og aktiebaseret kompensation med i ligningen. Ja, det var det. Så er der nogle must-knows for REITs, som man skal virkelig holde sig for øje. Capital expenditure. Man har en tendens til at undervurdere det i REITs, især inden for hospitality REITs. For at opretholde et højt serviceniveau, så skal de altså bruge utrolig mange vedligeholdelsesomkostninger, og det gør altså, at deres FFO bliver dårligere. REIT-ledelse, om den er intern eller ekstern styret, det har i hvert fald vist sig, at de ekstern styrede REITs, de får altså et dårligere afkast på lang sigt. Det kan jo egentlig forklares med, at de internt styrede, altså dem, der har fingrene i den daglige drift, de er også mere fokuseret på aktionærerne og skabe shareholder value, og de har skin in the game. Mens de eksternt styrede REITs, de har en tendens til at blive sådan noget andenhåndsarbejde. Og så skal man altså holde sig for øje, at mortgage REITs, de har et dårligt afkast på en lang bane i forhold til equity REITs. Altså mortgage REITs, dem der investerer i værdipapirerne bag ejendommen, i forhold til equity REIT, altså REITs, der investerer i selve ejendommen. De har godt nok som oftest nogle fine udbytter, men de svinger noget, de har en tendens til at skære i dem, og deres aktiekurs har sådan en tendens til at falde på den lange bane. Så pas på de der mortgage REITs, de er altså forbundet med en større grad af risiko. Så også husk, diversificere din portefølje. Der er 12 forskellige sektorer at vælge imellem. Også husk geografisk diversificering. Der findes altså REIT andre steder end i USA. Og så vil jeg lige lave et shout-out til en rigtig god kanal på YouTube omkring REITs. Der er lavet af en finde, der hedder Jussi Askola. Og det er altså en af de allerbedste, hvis man vil dykke videre ned i og lære mere om REITs. Den vil jeg virkelig anbefale. Rigtig, rigtig god side. Og han er også på Seeking Alpha. Der har han også en profil. Det er sådan en betalingsprofil, han har der, som han kalder The High Yield Landlord, hvor du simpelthen kan følge alle hans transaktioner og hans portefølje, hans REIT-portefølje. Han har også sit eget investeringsselskab, som har specialiseret sig i real estate. Ja, det var det. Tak for i dag. Husk at like min video. Husk at subscribe på min kanal. Vi ses til min næste investeringsvideo. Hej hej.